Ja, så har vi en helt ny A7. En diesel 245 hestes 3,0. Vi har været ude og lave lidt ved computeren. Så skal vi lige ud og have en prøvetur. Se hvordan tingene fungerer. Så det vil vi prøve. Ja, det helt fantastiske ved det her, det er, den bliver bare ved med at trække lige meget hvor stærkt man kører. Kører fantastisk den her, det må man sige. Man kan godt mærke, at den har fået på den anden side de 300 heste. Og en masse moment. Så må vi ellers passe på vores kørekort her.